Så er det tid til at se på opgaven her fra februar 2019 omkring differentialligninger. For det første så skal vi løse en differentialligning, der står hernede. Og når den del er på plads, så skal vi se, om vi kan bestemme en konstant ud fra en begyndelsesbetingelse til differentialligning. Så lad os prøve at se, hvad vi har at gøre godt med. Til opgave A har vi den her differentialligning dy, dx,